Jeg var også sammen med en gammel kælling engang. Din mor, mand. Og hende var faktisk ret lækker. Altså omtrent 30, men fast, ikke? Sikkert noget pilates eller lumumba fitness eller what the fuck. Og hun lækker der. Og jeg er så patte Palermo, mand. Jeg kaster mig froden over, og hun spreder benene i position. Stop! Fejler du noget? Nej. Altså, jeg fik taget en test efter det der ustyrlige afrikanske orgie. Og stik imod alle odds, så fejler jeg brik. Det tager en forever, fatter jeg. Tager pis, mand. Har du noget beskyttelse? Jeg siger, så jeg skulle ikke en solnedgang med en spand overhovedet. Jeg har selvfølgelig ikke noget. Jeg ender med at rende ud på opgang og banke på alle mulige døre. Bånd nækket for at få fat i et kondom. Til sidst står jeg i en lejlighed, hvor der sidder fire fyre omkring et bord, spiller kiks. Pik på. Og så vil de kraftedme med ned ad knæpen. This is not what I wanted. Anywho, tilbage i lejligheden med et stykke preservativ og et stykke slap pik. Ah. Hun begynder at sutte mig grådigt og længe, og jeg bliver stiv, og hun vil ikke give slip, men jeg insisterer og penetrerer. Og hun vrider sig og vrider. Åh ja, åh ja, åh, åh. Det er så længe siden. Fucking turn off, man. Jeg ignorerer det. Får en smækker op på alle fire knipper videre. Ikke så meget pis, ikke så meget øjenkontakt. Jeg knipper bare. Ja, yeah! Så vender hun fjeset mod mig og råber, ja, ja. Og kom så op i mor. Kom så op i mor. Kom så op i mor. Mental image delete.